og velkommen til vores kanal. Vi kan lige starte med at sige med, hvad for nogle ting vi kommer til at lave. Ja. Det er jo fodbold, ja. Kanal. Undskyld, hvis vi kommer til at grine senere, men ja. Lige nu har vi taget sammen. Altså, ja. Men vi kommer til at lave nogle fodboldvideoer. Og ja. Så er der udenfor, og ja, og nogen kommer med, og sådan nogle gange har vi nogle venner med hjemme, ja. og så spiller de med og sådan noget. Ja. Og så ja, og ja, vi kan lige sige, vi kan lige starte med at sige vores kamera, hvad det hedder. Fordi hvis I er i tvivl om, det har surround, nu ved du ikke, hvad jeg mener med det, fordi vi tænker sådan noget. ja, det er fordi jeg har sådan en Garmin kamera, det er sådan ikke et normalt kamera, det er sådan noget GoPro-agtigt. Det hedder Garmin, I kan søge på det, så kan I finde noget af det. Nå. Ja, som sagt, vi er bedste venner. Ja. Det, ja. Og vi er begge to 12 år. Vi er på sit liv med, at vi er 15. Vi er 12 år. Og, ja, vi kommer til at lave nogle skills, hvor vi dribler hinanden, og hvor at, han kan godt lide at være målmand. Nå ja. Og ja, vi kan lige starte op med at sige, hvad for nogle fodboldspillere vi har. Altså vores yndlings, det er jo Neymar. Det kan vi også se på vores banner, at vi har lavet Neymar. Ja. Ja, som vores profilbilleder på vores. Ja. Og de støvler vi også kan lide, det er Nike. Ja, det er sådan Nike Mercurial. Det er sådan, jeg har, du har også Nike Mercurial. Ja. Det er Superfly. Vi har en skærm, hvor der står Superfly på lige nu faktisk. Det kan I se. Men ja, det var bare lige en video, hvor vi viste, at vi er her. Vi er her. Ja. Og ja, det bliver rigtig fedt. Jeg kommer nok mest til at lave videoer, ikke så meget af ham, fordi han har ikke lige et kamera, men jeg ved ikke, om han får det, det ved jeg ikke. Ja, men det var bare lige det for den her. Husk at subscribe. Ja. Og lige share den her video med dine venner. Så vi ses. Hej hej.